mulighederne. Der er nogle arkæologer, der har gravet i en uges tid ude ved Svanemosesøen og har fundet noget rigtig spændende, nemlig et lig. Det vil min kollega fortælle meget mere om nu. Liget har bevaret sin form på grund af syreindholdet i vandet eller i mosen. Og hvis man mærker på læderen og ser på læderen, på huden, så ligner det læder. Fordi det er så godt bevaret. Det er lidt ligesom gravballemanden, men det er bare Svanemosesøen. Jeg har været ude og besøge en studieklasse, som er på studietur, og hermed har vi Signe, som og hun vil gerne fortælle lidt om, hvad de har gået rundt og lavet. Så hvad har I lavet? Før vi tog afsted, der aftalte vi grupper, altså mad og sådan noget, og så vi har selv haft mulighed for at bestemme, hvad for noget mad vi skulle have, og altså vi har også selv været ude at handle ind og lavet mad og ryddet af bordet og alt muligt selv. Så det har været rigtig fedt, at man selv har haft en indflydelse. Synes du, I er blevet rystet rigtig godt sammen her på den her tur her? Ja, det synes jeg. Vi har også lavet nogle sådan, sociale aktiviteter, hvor vi selv har bestemt, hvad vi ville lave. Vi har været ude at bade, der havde lyst til det, og der til aften, der sad vi rundt om bålet og lavede småbrødsteg og med musik, og det har været rigtig hyggeligt. Det er noget med, at der har været nogle turer ude og hjælpe jer med at lave nogle forskellige aktiviteter. Hvad er det for nogle aktiviteter? Vi har lavet nogle konkurrencer om, at vi kunne vinde. Altså dem der vandt den største kage, og dem der ikke vandt, de vandt så den lille kage. Og vi har lavet noget fodbold, og vi har lavet sådan noget vand noget, og ja, sådan nogle forskellige ting. Så det har været rigtig hyggeligt, at de også kom og spiste aftensmad med os og snakkede om, hvordan de havde erfaringer, og det har været rigtig hyggeligt. Ja. Tak skal du have, Signe.